Hvis der er én ting, jeg har lært ved at være mor, så er det, at forældre og børn altid er uenige om én ting. Nej, nej, nej! Regler. Men at sige nej 50 gange i timen, nej. Ikke tale om niksen-biksen, er en del af jobbet. Nej, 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 nej! Men alt det vil snart ændre sig. Har I hørt om en ja-dag? Det er en ny ting, hvor forældre går med til at sige ja til alt det, deres børn beder dem om i 24 timer. Svælde! Hvorfor har jeg ikke hørt om det før? Altså, ja-dag er ligesom sjov, og mor og far er lidt det modsatte. Vi er super sjove. Vi plejer at sige ja til alting. Vi kan være sjove igen. Seriøst? Lad os gøre det! Arriba! Det er ja-dag! Hvem er klar til ja-dag? Ellie vil gerne lave dit hår og make-up. Jeg har en vision. Ja. Jeg er glad for, at du bruger dine vandfarver. Vinduerne ned! Wow. Hvad? Hvad skal vi gøre? To ord, to stavelser. Nej. Vinduerne ned! Det her bliver for vildt! Angreb! Derude med jer! Se selv, jeg er ikke altid kedelig. Som om I vil klare jer igennem hele dagen. Er det okay, far? Jeg hader at være en lyseslukker, men jeg er færdig. Tag du så hjem? Tænk, at jeg lutter nærmere til at tro, du faktisk havde ændret dig. Jeg hører mig selv, når jeg er sammen med børnene, og jeg tænker, jeg vil ikke engang hænge ud med mig. Hvis ja-dagen skal gøre en forskel, så må vi give alt, vi har. Jeg er nødt til at vinde den her gorilla til mine børn. Du får bank, dame. Jeg gjorde det! Jeg vandt den gorilla! Stå stille, tak. Og må jeg gøre det igen? Gør jeg klar til at have det sjovt! Hvad foregår der?